Velkommen til matematikmodulet med Christoffer og Danny. I aften vil vi vise jer, hvordan man dividerer en brøk med en anden brøk. Ved at gange med den omvendte brøk. Christoffer? Som vi ser her, så står der her A-benedel delt med C-del. Det kan også skrives op på denne måde, hvor der igen står A-benedel divideret med C-del. Som sagt, den nemmeste måde at regne det her ud på, det er ved at gange med den omvendte brøk. Altså A gange D divideret med B gange C, som der står her. Bum og bum. Og Danny, vil du forklare, hvorfor det er tilfældet? Ja, beviset for at gange med den omvendte brøk er så, at du har først her regnestykket, vi skal finde ud af, hvilket er A benedel divideret med C del. Så starter du med at tage nævneren i andet led. Det er så D, og det ganger du ind i begge led. Du starter med at gange det ind øverst. Der ganger du det op i tælleren, hvilket så vil give A gange D divideret med B. Ganger ind i andet led, så er det C gange D divideret med D. Men fordi at nævneren hernede er D, og der også er D i tælleren, går de ud med hinanden, så den ender med at give C. Hvilket så vil give A gange D divideret med C divideret med B divideret med C. Efterfølgende, så tager vi B og ganger op i begge led. Igen, så vil det sige, at vi ganger B op i den øverste, så vi A gange D gange B over C og B, undskyld. Og herefter kan man så tage de to B'er ud med hinanden, så vi kommer til A gange D delt med C, som vi så igen skal gange med B, så vi kommer til C gange B. I sidste ende, så giver det A gange D delt med C gange B, hvilket var det samme, vi viste med at gange med den omvendte brøk. Vi har hermed bevist, at den nemmeste måde at dividere to brøker med hinanden, det er at gange med den omvendte brøk. Tak for jer.